Og der tænker jeg også, okay, det er i dag, jeg skal dø. Det er okay. Det er nok den hårdeste dag i mit liv. Jeg skal stå og have ansvaret og sikre med to køretøjer fra High Ground af, og har et ambulancekøretøj med os. Allerede på vej ud, der kører vi på en improviseret springladning, men får kun materielle skader, heldigvis. Jeg vurderer, at vi sagtens kan fortsætte. Da de så har været nede og lavet de ting, de skal, så trækker de tilbage og kommer op forbi os og går ind mod lejren. Og her, der sker der så det, at vi har et køretøj, der kører på en improviseret springledning, men som er antændt. Og så springer der en piranha, eller vores køretøj springer i luften. Sofia, hun dør så på stedet. Sofia var i kommandodelingen, men var udlånt til mig. Og under oprydningsarbejdet, så sker der det, at Jesper, min geværætter, han også træder på en pressure plate og springer begge ben af. Og det sker, som vi står på en linje. Vi er gået hver vores vej om køretøjet. Så vi er sådan inden for 10 meters afstand. Og det billede, som jeg ser allertydeligst, det er, at jeg efter sandet er faldet, der ser jeg en mand med to benstumper falde ned på ryggen og bare skrige af smerte. Selvom jeg melder radio ind på radioen, og jeg får drengene ud og sikre og lave deres opgaver, og jeg gør de ting, jeg skal, så tårerne de løber ned ad kinderne på mig. Fordi det eneste, jeg skal, det er, at jeg skal bare have resten med hjem. Og der tænker jeg også, okay, det er i dag, jeg skal dø. Det er okay. Prøv at dele lidt med det, og sådan, det er fint nok, hvis det kommer til at ske, så er det i dag. For jorden var så giftig, følger jeg. Men i alt det her prøver jeg at holde styr på drengene og ligesom være den voksne og have et ansvar over for dem, fordi de skal med hjem. Jeg besluttede mig for, at den dag, hvor Jesper han kom til skade, der ville jeg aldrig nogensinde slippe ham. Og derfor så har jeg holdt fast i mine drenge, og vi ses hvert år omkring 1. juni for at mindes den her dag. Og også mindes Sofia. Og det tror jeg, at det har været med til at hjælpe mig rigtig meget. Og ikke kun mig, men også drengene, der var i gruppen. For det er sjovt nok, de samme ting, de samme jokes, de samme mærkelige ting, vi snakker om og fortæller hinanden, når det er, vi så mødes.